Goddag, her et kvarter med de seneste nyheder. 10 besættere blev i nat beskudt af politiet under voldsomme uroligheder på Nørrebro i København. Sammenstødene, der varede det meste af natten, begyndte, da besætterne barrikaderede flere gader i protest mod resultatet af folkeafstemningen. Besætterne begyndte at barrikadere gaderne ved 22-tiden i aftes, da det var klart, at der var flertal for et ja til unionen. Samtidig forberedte de sig til et slag mod politiet. Sådan her fremstilledes kasteskytset. Politiet brugte tåregas, da de omkring kl. 23 rykkede ind på Nørrebrogade, og besætterne svarede igen med en regn af brosten, flasker og hjemmelavede kanonslag. Fra Nørrebrogade trak besætterne ned til det nærliggende Sankt Hans Torv, hvor politiet mødte uventet hård modstand. Adskillige betjente blev kvæstet af sten og jernstænger. På et tidspunkt anså politiet situationen for livstruende. Flere betjente trak deres pistoler og affyrede varselsskud, blandt andet for at få mulighed for at hjælpe deres sårede kolleger. Og da besætterne ikke reagerede, skød politiet direkte imod dem. Ti besættere blev ramt af skud, de fleste i arme og ben. En blev ramt i kæben, og en måtte opereres akut for et skud i maven. Ingen er i livsfare. 24 betjente blev såret. En ligger stadig på hospitalet med alvorlige kvæstelser efter en sten i hovedet. Politiet siger, at det var de værste uroligheder i fredstid i København, og politiledelsen mener, at aktionen var nøje planlagt. 34 besættere blev anholdt under nattens kampe. Hvad er det, der får jer til at tro, at det her var planlagt? Det er den måde, det hele starter på, og den måde, det udvikler sig på. Det starter med, at man sætter stålveje op i 3 forskellige højder hele vejen over Nørrebrogade. Og nu render man efter min opfattelse altså ikke tilfældigt rundt med sådan en vejer i lommen til det brug. Så det er noget, man har planlagt på forhånd, at det skulle finde sted. Man har lavet bannere. Det er heller ikke noget, man lige laver impulsivt. Det er også lavet på forhånd. Først hen ved 4-tiden i nat blev der roligt i Nørrebrogade-kvarteret.